Her er hr. Hansen. Han har sin egen virksomhed. Det går rigtig godt. Hans butik trækker flere og flere kunder til. Hr. Hansen har så meget at lave, at han overvejer at ansætte en ny medarbejder og åbne endnu en kasse. Men forretningsejer hr. Hansen kunne sådan set godt være Dr. Hansen, en praktiserende læge. Han har også meget at lave. En dag banker regionen på døren. Vi skal spare penge. Vi lukker derfor en række ambulatorier på sygehusene, og derfor skal du tage flere blodprøver. Samtidig udskriver vi patienterne hurtigere fra sygehusene i dag end tidligere, og du skal stå for den opfølgende kontrol. Og så skal du i øvrigt også lige tage dig af de kronisk syge. Med den udmelding kan Dr. Hansen godt se, at han får endnu mere travlt. Men han kan jo ansætte mere personale til at klare de ekstra opgaver, tænker han. Igen banker det på Dr. Hansens dør. Vi glemte at sige, at du ikke får penge til at ansætte mere personale, siger regionen. Men regionen har mere at sige. Dr. Hansen skal også lave mere registrering og dokumentation i forbindelse med hans nye arbejdsopgaver. Det er ikke godt nyt for Dr. Hansen og patienterne. Regionens overenskomstkrav betyder længere ventetid og mindre tid til den enkelte patient. 4 kroner om dagen er det, du i dag via din skattebillet betaler for at have fri adgang til din praktiserende læge og vagtlægen døgnet rundt, året rundt. Støt din læge på Bevar Familielægen på Facebook.